Hej hej, her er det DJ Peter, din faste DJ til de alkoholfri diskoteker, der byder velkommen til Vesthimmerlands Ungdomsskole på nettet. I den her podcast varmer jeg op til megafesten i Farsø den 12. december, hvor et af hovednavnene er Ellie Joker. I den her podcast der kan du høre, hvem Ellie Joker er, og så kan du også høre noget af hendes musik. Og Ellie Joker, jeg kan love dig for, at hun glæder sig til at komme til Farsø. Jeg glæder mig rigtig, rigtig meget til at komme op og møde jer alle sammen op i Farsø. Jamen, jeg kan love dig, at der er også mange, der rigtig glæder sig til at møde dig. Nå, det er godt. Men jeg kommer til at tænke på, nu sidder du over i København og bor over i København. Ved du i det hele taget, hvor et Farsø ligger? Altså, jeg har en fornemmelse af, at det er oppe ved Nordjylland. Selvfølgelig rimelig langt fra, hvor jeg er. Men jeg kunne forestille mig, at det er sådan tæt på Aarhus eller sådan noget. Jo. Er det ikke sådan deroppe af? Jamen, altså fra Aarhus til Farsø, kan jeg sige dig, der er der kun 11 kilometer. Nå, jamen, så er det jo ret tæt på. Så var jeg da ret tæt på. Jamen, vi regner med, at du finder det. Jamen, det tror jeg gør. Hvor gammel var du forresten, da du sådan begyndte at interessere dig for musik? Jamen, jeg begyndte jo som 13-årig sådan rigtigt at interessere mig for hiphop, og det var på baggrund af min storebror, som gik til dans, han gik til break og hiphop dengang, og stod nede i nede foran centeret og breakede. Og så tog Centeret? Hvad for center? Det var nede i Ballerup Center, okay. Som ligger sådan et stykke fra København. Så han tog ligesom det med hjem, og så på den måde fik jeg så ligesom en smag for, hvordan det var, og altså, hvad hiphop var. Og det var ligesom der, det startede. Og det har hængt ved lige siden? Ja, det har det vil jeg sige. Selvfølgelig er der også andre musikgenrer, som jeg er helt vild med, men det har jo ligesom bare hængt ved lige siden, da jeg var lille, ikke? Ja. Hvornår lavede du så din første pladeindspilning? Der var jeg sådan, der gik i hvert fald 12 år. Jeg var 25, da jeg lavede min første, tror jeg. Første gang, jeg indspillede sådan rigtigt, det var, da jeg var 25, og da jeg var 26, der udgav jeg så min allerførste sådan single, som hedder Keep On, Keepin' On, ja. Som er et covernummer på MC Live. Keep on, keeping on, 'cause you came and you changed my world. You look so brand new. Keep on, keeping on, doing it right. Oh, baby. B-boy, where the fuck you at? I've been looking for your ass since the 1:15. Hot peas and butter, baby, come and get your supper before I make you suffer. This way you had enough. Can I make it hot when you hit the jackpot? Surely I can if you the man. I get loose and produce large amounts of juice. Can you get used to that, or do you need a boost of energy to enter me and get it on? Hvordan var den følelse med lige pludselig at stå i et studie og lave en plade? Jamen, det var meget, meget mærkeligt. Det er jo noget, man hele tiden har gået og drømt om, at få lov til at komme ind i et studie og indspille og prøve en masse ting, så det var sådan meget surrealistisk, men et eller andet sted, så følte jeg også bare, at det var det, jeg rigtig, rigtig gerne ville, så det virkede meget naturligt på den ene måde, og på den anden måde sådan meget surrealistisk. Og så kom der en... du lavede den, der hedder Goddag også, og så kom den, der sådan rigtig for alvor rykkede Okay. Ja, det var ligesom den, der gjorde rigtig, rigtig meget, fordi den begyndte at blive spillet rigtig meget på radioen, og så det var ligesom den, der har banet vej, hvis man kan sige det, for mit vedkommende. Og jeg synes stadigvæk, det er et rigtig, rigtig fedt nummer, så der er ingen tvivl. Altså, det er jo et af de numre, som jeg også holder rigtig, rigtig meget af. Fyren, som jeg ser, han står lige der. Han kan sikkert ikke klare mere. Så han spekulerer, kalkulerer, evaluerer. Ting, som han ser, for han vil have mere. Yeah, boy, du ved, du fly. Speed, der blænder, din øje, der skinner. Nu skriver vi så 2008, og du er aktuel med singlen Superstar. Ja. Hvordan blev den til? Jamen, den blev til på baggrund af, at jeg fik tilsendt beatet, eller produktionen af Trailblazer, som er KNA Connected producer. Ja. Og de sendte mig det bare så jeg tror faktisk, det var sådan lidt for sjov, hvor de sagde, prøv at lytte til det her musik og fortæl os, hvad du synes. Og så lyttede jeg til det, og så tænkte jeg, gud, hvor er det fedt det der. Det må jeg bare lave noget på. Oh my god, Ellie, look at his butt. It is like, oh my god,
my god, look at him. He's like so stupid. It's like, I don't know. Look at me. I'm a star. Og så begyndte jeg bare at sidde og skrive, og så havde jeg nogle forskellige folk, som jeg tænkte på, mens jeg skrev den her sang. Og hvis man ser videoen, så forstår man også, at det faktisk er meget, meget sarkastisk, og det er meget, meget skægt. Jeg tror, videoen understreger det meget bedre, end hvis man bare hører sangen. Videoen, den kan man se inde på din hjemmeside, ikke? Jo, man kan se den inde på min hjemmeside, og man kan se den inde på YouTube, hvor den ligger under mit navn, Ellie Joker, ikke? Ja, men ellers altså, hvis man skriver elliejoker.dk, altså det er din hjemmesideadresse, ikke? Jo, det er det, elliejoker.dk. Ja, jamen der må vi opfordre alle de unge mennesker til at gå ind og lige at kigge, inden at det går løs i Farsø. Ja, gør endelig det. Jeg skal også lige nå at spørge dig, Ellie, du kan jo også ses på tv for tiden på Kanal 4 i programmet Stjernedrømmen. Ja. Hvad er nu det for noget? Jamen, jeg er med i et tv-program, som hedder Stjernedrømmen, som handler om faktisk den hårde, altså hvor hårdt det i virkeligheden er at kæmpe sig frem, kæmpe sig frem, når det er, man er alene, hvis man kan sige det sådan. Og det er alle de gode og de dårlige ting, som jeg oplever. Jeg siger ikke, at sådan er hele musikbranchen, jeg siger bare, sådan oplever jeg det. Hvor jeg spiller til Langeland for eksempel, og jeg spiller til Køge Festuge, og min mor skal se mig allerførste gang, når jeg optræder. Og, altså alle de her små ting, som faktisk går ind og påvirker en på ens musik og ens humør, hvis man kan sige det sådan, ikke? Altså det du egentlig fortæller, det er, at det er hårdt arbejde at skabe sig en karriere i musikbranchen. Ja, det synes jeg. Jeg synes, det er rigtig, rigtig hårdt. Medmindre man stiller sig op i X-Factor eller Talent, eller hvad de andre sådan nogle konkurrencer hedder. Ja. Så jeg synes, altså det er hårdt, men det er også sjovt på mange punkter. Ja, så når du kommer ud og spiller og trykker den af for et stort publikum, ikke? Altså, så glemmer man jo alt det der med, at det er hårdt, ikke? Jo, selvfølgelig. Ja. Altså, det er jo ligesom alle de gode ting, man begynder at tænke på. Det er faktisk skideskægt at få lov til at stå og optræde for en masse mennesker, og de faktisk også synes, det er fedt, ikke? Ja. Det er ligesom det positive, og det er derfor, jeg bliver ved, fordi det er det, jeg elsker allermest, det er at få lov til at optræde for folk. Så. Jeg skal også lige spørge dig, altså nu når du kommer til Farsø, altså hvad kan de unge mennesker, hvad kan de forvente af dig? Ja, men det er jo en hemmelighed. Okay. Det er jo hemmeligheden, det er jo ikke at afsløre, hvad det er, de kan forvente sig. Nu er det også snart jul. Ja, det er jo lige det, ikke? Så det kan jo være, at julemanden lige pludselig kommer på besøg, altså. Det ved man aldrig. Nu er jeg har julemanden med i rygsækken ellers. Ja. Men du kan godt love de unge mennesker i et fedt show, ikke? Jo, det kan jeg. Altså, det er i hvert fald en ting, jeg altid sørger for, det er at sørge for, at alle har det sjovt. Så meget som overhovedet muligt, og de ligesom føler den stemning. Så det kan jeg garantere for, at det er i hvert fald et show, som jeg tror, de vil synes var rigtig, rigtig sjovt. Hvad med en favorit julesang? Det vil jeg forresten, det er lidt nysgerrig for at høre også. Har du sådan en? Jamen, det har jeg, men jeg er sådan lidt kliché, det er Wham! Last Christmas. Den er sådan lidt en klassiker. For mig er det sådan... Det er sådan en, når du hører den i radioen, så ved du, okay, nu er det snart jul. Og ja, jeg synes, den er super, super fed. Ja. Og jeg kan huske lige siden jeg kom til Danmark nærmest, altså der har de spillet den, og videoen, og jeg kan huske alle de der ting, så ja, det er helt klart en af mine favoritter. Okay. Jeg tror faktisk, det er hele min families favorit. Okay. Så ja. Jamen, ved du hvad, det var hyggeligt at tale med dig her, Ellie, op til Megafesten i Farsø, og nedtællingen, den er jo bestemt i gang, kan vi sige. Jo. Ja, men det glæder jeg mig til. Jeg glæder mig helt vildt til at komme op og møde jer oppe i Farsø og give den maks gas sammen med jer. Men altså, som sagt, vi er altså også mange, der glæder os til at se dig på scenen den 12. december. Det glæder jeg mig til. Så have det godt indtil da. Jamen, det er lige måde. Og du må pleje din forkølelse. Jeg kan høre, du er lidt forkølet, er du ikke? Jo, jeg er lidt forkølet. Det kan vist godt høres på min stemme, at den er sådan lidt... Men ja, jeg er lidt forkølet desværre, men det tror jeg, der er mange, der er lige nu på den her årstid. Det tror jeg også. Så der er ikke noget, der er anderledes for mig end alle andre mennesker, så jeg er lidt forkølet. Men nu er der stadigvæk nogle uger, så... jeg har lige et par uger til at sunde mig, ikke? Jo, godt, men tak for snakken her i hvert fald, og så ses vi i Farsø den 12. december. Det gør vi helt sikkert. Godt. Tak fordi jeg måtte være her. Det var så lidt.